Champions League med 4 år. Det er først nu, jeg er begyndt. Hej og velkommen til fodbold med 4 år. Det er Champions League. Han er lige været på skiferie. Jeg står. Jeg står. Det var det, hvor der står. Nej, det er mig, der vil filme nu. Okay. Er den i gang? Okay. Hvordan er det at vinde? Astronomer er videre fra første runde. Jeppe! Jeg er så fri. Skød lige før. Det er så nemt. Ja. Siger du bare, når det er? William Harden, han dribler. Han kan stille det der til Jeppe. Det gør han ikke. Han kommer vidt. Han rammer Benjamin. Benjamin skyder. Hvordan har du det, Benjamin? Jeg har det altså rigtig dårligt. Jeg er en rigtig dårlig taber. Hej. Okay, alle sammen. Der er straffe. Nej. Det er godt til at filme straffe. Nej. Find mål. Så er det mig, der optager igen. Hej og velkommen til anden runde af Champions League. Ja. Jeg har ikke givet op. Jeg har ikke givet op endnu. Den havde ikke givet op. Det var nogen, Jeppe. Alle sammen selv, hvis du tager med. Der er ikke straffe mere. Godt lige bolle, Benjamin. Det må sgu, den var inde i. Nej. Den var inde. Okay. Og vi står igen første gang. Dimitri til at filme. Nej, det er mig. Astrid filmer. Nej, det er mig. Du er kommentator. Niveau. Du kan være stille og rolig. William Harden. William har den stadig. Han dribler Melissa. Efter. Så hvordan har du at gå videre? Godt, hvis vi har fodbold. Ja, hvordan har du at gå videre igen? Og nu filmer jeg. William filmer bare resten af omgangen på en anden. Det er Jeppe sjovt. Ja.
må give en skulderskab til en pige. Han burde skamme sig for at være så uhæftig mod en pige. Og han skruer! Benjamin løber ud efter den. Nemo går hen til ham. Benjamin, lad os skudfinde den. Hvad for en vej tager han? Hvad for en vej tager han? Ligger han den over til Melissa? Nej, han bliver ved med at drible. Og Nemo skyder. Og Benjamin skyder. Nemo. Goal. Melissa og Astrid har en god kamp. Astrid vinder denne dyst. Benjamin går frem, tager bolden. Han dribler. Han tager et godt træk forbi Nemo. Han bliver ved med sit gode spil. Han spurter bare forbi det hele. Vi har et meget stort klumpspil. Jeppe, du har æren lidt. Så filmer jeg. Okay, og så siger vi hej til Champions League 1, hvor Fenja og Melissa vinder! Hun gik nej. Nærmelo!